jeg har simpelthen fundet mig en træstue. Og jeg har simpelthen tænkt mig at sidde lige lidt her. Og få mig en tår saft. Så den optages af skovens dybe fred og ro, hvis jeg holder min mund lige om lidt. Og har dejligt koldt saft med. Jo, jeg kan ikke sidde her. Jo. Men vi skal langt endnu. Så drog vi halvdelen af saften. Og rygsækken er tilbage på. Og det er jo reporter. John Olsen, Marco TV, som lige tog sig et tår saftevand. Og jeg vil simpelthen tage min cykel og gå videre. Og det er den her vej her. Kulhusvej. Og kort.